Velkommen, kære seere. Nu er det ikke kære lytter, kære seere til Mermaid TV. Eller Mermaid TV, det er jo stadigvæk en prototype. Den skal lige op og runde de øverste chefer. Så er den hjemme. Men det her i dag, det kan jeg mærke, at det bliver super godt. For vi er taget herud til Ballerup Super Arena. Og Ballerup Super Arena, det er jo en af de kæmpe arenaer, der ligger i Danmark. Hvor man blandt andet i denne her uge kan se AG København mod Team Tivis Holstebro. Wow, det er noget, der bliver udsolgt med det samme, kan jeg godt mærke. Nå, nok om det. Vi er taget til en af de største musikbegivenheder i dansk musikverden. Vi er nemlig taget til Dansk Melodi Grand Prix 2011. Og det bliver super godt, og vi har en masse interviews klar til dig. Kommer her. Velkommen til. Friend i London, hvem er det? Det startede ud med at være en af mine venner faktisk. Og så er det bare blevet sådan et billede på en masse venner, man møder rundt omkring i forskellige byer i hele verden, der hvor vi nu kommer hen og så videre. Ja. Er de så ikke meget stolte? Altså... Jo, de er vildt glade, og der er rigtig mange, der gerne vil være den første ven. Men jeg tror snart, det begynder at blive sådan, at man ikke ved det ikke rigtigt, hvem der er den første ven. Så det er meget mystisk. Når man er ude til sådan nogle steder her, og man ikke kender så mange, så har man lidt et handicap. Så derfor vil jeg lige prøve at luske mig til noget. Annette, hende der Kat der og Justin, kan du ikke sige, når de kommer, for jeg ved overhovedet ikke, hvordan de ser ud? Jo, det skal jeg nok. Det kan godt være, det er dårlig research, men... det skal jeg nok. Hun har sådan et meget langt lyst hår, og så har han sådan lidt fuldskæg. Jeg er 15 år, jeg er meget musikalsk. Ja. Vil jeg kunne klare et Melodi Grand Prix? Altså, ja, du skal nok være lidt ældre. Ikke også for i hvert fald at være med i det voksne, men okay. Så handler det jo bare om at have noget på hjertet og hele tiden at være aktiv, fordi det er ret vildt pludselig at stå og blive eksponeret for over 2 millioner mennesker. Så jeg tror, man skal nogle gange passe på ikke at tage alt for stor en mundfuld, men du skal måske starte på nogle lidt mindre scener først, og så bare lige så stille bevæge dig op, fordi det er vildere, end man egentlig tror. Hvordan skal man se ud, når man står på scenen? Hvis du nu tager mikrofonen og kigger over i det kamera, kan du så ikke lige prøve? Jamen, det kommer an på, hvad man synger, ikke? Jo. Men man kan jo starte ud med sådan et eller andet lidt sexet, bare lige nogle moves, og så kan man jo bare give den los, ikke? Og sådan virkelig, du skal virkelig selv føle, at du har, at du i hvert fald fortjener at vinde. Så et eller andet med sådan, bare kigge ud til folk, og også få dem til at være en del af din sang. Ja. Og som jeg sagde lidt tidligere, det var jo, at Ballerup Super Arena, det var en af de allerstørste arenaer med sport og musik. Og her har vi endnu et bevis. Ballerup store krammer og loppemarked i Ballerup Super Arena den 2. og 3. april. Super. Jeffrey, jeg skal lige starte med at høre. Må jeg godt kalde dig Jeff? Selvfølgelig må du det. Tak skal du have. Jeff, du synger sangen Drømmen. Hvad er din drøm? Altså min drøm, det er jo den, jeg er ved at udleve nu. Blandt andet stå på en scene og komme ud til mange mennesker på en gang. Bare lave musik. Det er min drøm. Var det det, du tænkte på, da du skrev sangen? Det var der faktisk ikke. Jeg tænkte, at jeg bare skal skrive en super god sang. Altså, jeg har et hold, ikke? Vi er 5 mennesker, der har været på den. Vi tænkte, vi skal bare lave en super god sang. Og det synes jeg også, vi har formået. Det skulle være en sang, der godt kunne spille til radioen. Ikke typisk Grand Prix-agtig, men stadigvæk sådan en, som man kan synge med på, og man kan klappe lidt til og vinke til. Så det er meget fedt. Jeg vil helt gerne spille den i vores program. Det skal du bare vide. Din sang. Det er jeg så glad for, du gerne vil. Det må du gerne. Tak for det. Jeff, du ligger nummer 6 inde på DRDK/Grand Prix, hvor man kan gå ind og stemme på de forskellige sange. Betyder det noget for dig, og tror du, det vil holde helt til i aften? Altså, jeg vidste ikke, at det er nummer 6. Jeg regnede nu med, at jeg lå lidt højere op. Men det betyder ikke det store, for jeg tror, at det der afgør det hele, det er, når folk ligesom også ser showet. For folk har kun hørt de der 30 sekunder snippes til sangen, ikke? Og det er måske ikke lige de bedste 30 sekunder, men jeg tror, når jeg står på scenen, at det hele er anderledes. Og sådan tror jeg, det gælder for alle folk, at der er måske nogle ting, der vinder. Og jeg tror selv, at jeg er en af de bedste performers i aften. Det synes jeg selv, det er skide godt. Er det et godt musikertrik at sige det? Vær meget selvsikker. Det er sgu ikke noget trick, det er sådan, det er. Jeg googler rigtig meget mig selv, fordi jeg er radiovært, og jeg vil rigtig gerne være berømt, og alle folk kender mig og sådan noget. Men du er jo berømt, og du er med i Grand Prix. Googler du nogensinde dit eget navn? Ja, det har jeg gjort. Nu har jeg også lavet titelsang til Paradise Hotel. Okay. Dans for mig, så ja, jeg har googlet lige mig selv lidt, ikke, for at se, hvad der stod. Der var rigtig meget Grand Prix, og så kom der lidt Paradise og lidt af hvert, så det er meget fedt. Faktisk, hvis man googler dit navn, jeg har lavet lidt research på dig. Hvis jeg googler Jeffrey, så kommer der faktisk en seriemorder for USA op. Det aner jeg ikke. Er det ikke noget, du skal have fjernet? Nej, det kan godt være, det kan godt være. Det går ikke at have det på mig, jo. Det går sgu ikke. Er det en fordel, du synger på dansk?
det burde det ikke være. Eftersom vindersangen sidste år var på engelsk, og Brown Rice nummer 2 sidste år også var på engelsk, men jeg vil da helt klart mene, at det er fedest at synge på dansk, ikke? Det er da selv. Det er jo dansk Melodi Grand Prix, så hvorfor skulle det ikke være det? Hvad så hvis du kommer til Düsseldorf? Ingen planer. Jeg ved ikke, vi synger det ikke på dansk. Det kan være, vi oversætter den til engelsk. Jeg tænker bare tysk. Der er masser af mennesker i Tyskland, så jeg tænker, vi gør det bare på tysk, og så kan vi også få nogle stemmer fra Østrig og alle de tysktalende lande, ikke? Ja. Hvorfor skal seerne stemme lige præcis på dig? Jamen, de skal stemme på mig, hvis de godt kan lide en energibombe på scenen, frem for en, der bare står helt kedelig. Og det er ikke det sidste, vi kommer til at se så meget i hvert fald. Der kommer meget mere nu. Og jeg har stemt på dig, og held og lykke med i aften. Tusind tak. Men det er dig, der har, yeah, I like. Når du kigger, kom nu her, kom nu her, kom nu her.